Hej, Alberte fra HF-shop her. Jeg står med den helt nye ASICS Gel Beyond i den nye blå kollektion. Den her sko, den er ekstremt stabil, og det starter allerede i upperen, hvor vi har en slidstærk og åndbar upper her. Går vi on til hælkappen, så har vi altså en utrolig stabil hælkappe, som holder din hæl på plads i alle dine retningsskifte og bevægelser op ad banen. Det ligger også lidt i navnet Gel Beyond, men den har altså de her gelpuder i hælen, som altså giver dig en god mængde stødabsorbering, samtidig med, at du er stabil og sidder fast i skoen. Derudover så har vi en flight foam mellemsål, som altså også giver dig en lille smule mere stødabsorbering, samtidig med, at den er utrolig stabil hele vejen igennem skoen. Det her det er en utrolig altid i håndboldsko, den kan bruges af mange forskellige typer spillere, både bagspillere, stregspillere og fløjspillere for den sags skyld, men altså til alle dem, der søger en hel masse stabilitet i deres håndboldspil. Du kan få den her på HShop.